Hej så alle sammen, og velkommen til denne her GTA-video. Fordi lige så kan man ikke. Mig og Jonas, vi må gerne så snakke her. Men på din video, der skal man bare ikke kunne høre os. Okay. Så jeg må også sidde og snakke. Jeg må gerne sidde og snakke, jeg skal bare huske at sætte noget baggrundsmusik. Ja, lige nu må vi bare så snakke så meget vi vil. Fordi du sætter alligevel noget baggrundsmusik. Ja, det gør jeg nemlig. Der er noget sådan en. Det er fint nok. Ja, og så Vi får en fulding. Jeg venter lige til at se, om han det gør. Ja, han gjorde det. Så begynder vi. skal vi tage en bil hver 2 gange. Der kommer en ny bil 2 gange. Må jeg så det bare en hver? Ja. Anti-Shanti og the guldbable. Guldbable. Jonas, der er altså ikke nogen, der har lyst til at høre på dig synge. Og kæft mand, der står en ny dame der. Kæft, den her bil, den var så okay meget Ej, hurtigt. i bilen. Jeg har også en. Det skal hun jo ikke. Hvordan låser jeg bilen? Elia, hvordan låser jeg den op? Mig med det langt til. Hvor skal jeg så gå så? Så tror jeg, det er remote control. Nej, det er den helt nederste. Og så er det passager. Skulle døren låses? Ja. Men Elias, der er 7 doors. Der står der L. Sådan. Hallo Elias, der står der L. Nej, jo ikke på den. Hvis det er til Ax. Skriv op på. Det var en dyr. Jeg går ind til A'eren. Er det ikke? Men Jonas, det er dumt, han er inde i en bil. Det er det jo ikke. Jo. Det er Nej, det jo. fordi så kører jeg ham et sted hen, og så kører jeg mig selv ud. Jeg kører motor D'eren her, og så kører jeg selv ud. Et guldboblet, et guldboblet. Der er guldbobbe. Guldbobbe. Kæft, den der bil, det her, det går faktisk okay meget hurtigt. Jeg laver et Paul Walker-vending. 3. Jeg tager 3. Jeg er i gang med A'eren. Nu tager jeg den her. Jeg synes, min bil er meget bedre end den her. Er du nu sikker på det? Ja. Men Jonathan, sådan som jeg har låst din bil... Nej, ikke nu. Hvad vil du have? Det er bare, at du skal nok bare låse din bil, sådan så det er, at den kun kan åbne passagerdøren til andre folk. Men det er også andet, jeg gerne vil. Jamen, så går lige ind på det igen. Så trykker du mig med din optag. Så går du ned på den der. Og så ruller jeg tryk der. Ja. Og så har jeg prøvet den her vej. Passagers. Så nu kan man sige, nu kan de ikke stjæle min bil. Nej, det burde de kunne. Ellers er Det er kun rart, så kan han ikke stjæle ham der Møjso. Der er en D'er og en B'er. Nej, jeg er i gang med at tage B'erne. Nej, jeg er i gang med at tage... Jeg ved ikke, hvad jeg tager.
Jeg ser. Alle er i gang. Alle er i gang med en. Jeg tager den. Så er det super. Så jeg kører bare op til bilen. Nogen er død. Ja, han nåede lige præcis. Ej, altså lige til. Nej. Det er dig, der kører der. Det er dig, der var den. Ja, det kører den mange gode. Ved du, hvad jeg lagde mærke til i går? Alexander, ikke også? Han bruger faktisk ordet mongol rimelig meget. Han bruger ordet mongol rimelig meget. Jeg forstår det ikke. Forstår du det ikke, vel nu? Men Tan, hold da kæft. Der kom du. Prøv lige at høre det her dit ord. Det er meget godt med... Det er meget godt, at man gerne må smadre bilerne, fordi ellers så havde den her mission, der været tabt. Ja, du har mistet en dag. Nu kommer der sgu nye. Det er ikke nu politiet efter. Det er ikke nu politiet kommer også efter en nu. Ja, for er det ikke nu, man bliver sejlet af politiet? Ja, hvor politiet de holder klar. Op på parkeringstårnet, der holder politiet og sejler en. Jeg kører hen til, jeg tror det var Seeren. Nu må jeg og så bare bestilt din Porsche. Jeg kan sgu ikke høre den der. Så skal det lige op. Valdemar, det er da godt, du har nogle snacks. Har jeg nogle snacks? Ja, det er rimelig rart. Jeg ved ikke, om hvordan man spiser snacks. Jonas, kan du ikke lige vise ham det? Jamen, jeg er ikke god på snacks. Jamen, så kom her, hvis du tør, altså. Du har jo ikke noget at gøre mod en fucking monster truck. Jeg tager det her. Jeg er på vej til Seeren. Er der noget, du kan pippe mig? Så er det bare det eneste. Spring ud som en sort tulipan. Hvad? 8 minutter, det kan vi godt nå. Ja, det kan vi starte. Især fordi vores mates, de hjælper os så meget. Der er støj stillet ude på havnen. Så er der. Nej, nu bliver det, tror jeg. Det kan være, at han bare lige var inde på telefonen og bestilte sin bil. Ja. Det kan være, at han har røvet mange, og så har han bare lige skulle vente for rigtigt. Der kører en der. Prøv at se. Det er derfor, jeg ikke gider køre den der, fordi prøv at se nu. Nu rører jeg helt af ham. Prøv at se. Njong. Altså, jeg forstår ikke helt, hvorfor Simeon han vil have, at de her biler, de bliver smadret. Laver han hvad? Han siger, jeg er rig. Bare gør det. Jeg tror faktisk, at Simeon han er den rigeste, uskyldige person i GTA. Uskyldig! Ja. Han kræfter med uskyldig, Simeon. Han går jo ud og sådan, de narkopolitiet. Og det kunne vi godt finde Nej, på. men han sjældent biler. Ja, ja. Men han går jo ikke ud og Jeg narkopolitiet. vil nok sige, at det er nogle af borgerne. Og dem, der kører rundt i helt normale bil. Hvad er det? Ej, jeg mister hele tiden døren. Det er et rimelig stort problem. Men vi har til gengæld 2 timer nu. Der holder den jo. En hejbil. Prøv at kigge rundt, Jonathan. Du siger, der holder nogen Dodge. På mine her, der holdt der sådan en Dodge med politiplæg og sådan noget. Var det ikke fordi, at du var på... Er det politiet? Ja. I bliver sejlet af politiet. Så holder der bare politibiler med nogle andre slags biler. Skal der kræfte ud? Det gør der oppe på parkeringstårnet. Der hvor at man kører, og så der hvor der er sådan nogle flyhots. Nogle store bump i vejen. Op på parkeringstårnet, det er den sværeste, synes jeg. Hvor
grund af den super. Har vi taget alle nogensinde? Ja, jeg er med den her. Nej, vi er ikke taget. Der er mange steder B og A. Du tager C. Ej, Og jeg er i gang med Ja. Men ham vores teammate, han er også på vej op mod en af dem nu. Jeg ser, han kører lidt. han er jo noob, han... Hvordan kan man destroy den her monstertruck? Altså, jeg skal jo restarte. Og det er slet ikke noget. Fordi han er fucking dårlig. Ej, og så skal vi have en anden mission. Hvad er det for nogle noobs? Hvad er ham der for en lastbilchauffør? Og hvad er jeg for en fucking god bilkører? Tror du godt, jeg kan overhælde Valdemar, hvis han kører galt? Hvor hvis han går galt? Du skal også lose the cops. Altså, det er jo bare meget. Jonas han skal. Han skal lose the cops. Det er synd, at han slemme lidt. Jeg ringer bare til Lester. Men det er jo spilde penge, hvis de forsvinder lige om lidt. Det forsvinder jo alligevel også nu. Valdemar. Så det spilder mine penge, hvis de forsvinder lige om lidt. Hvad? Men jeg går klar til at ringe til ham. Klar, er vi lige forsvundet? Yes, jeg kan bare vælge mig. Bada bim, bada bum. Jeg ringer lige til min Porsche. Lad mig. Jeg klarer lige den her mission.